Lasse Norman, har du fået skruet bjergbenen af og de flade ben på i dag? Det ved jeg sgu ikke rigtig helt. I torsdags prøvede jeg, det gik godt i 20 minutter, og så gik jeg sgu lidt kold efter det. Jeg håber, jeg holder lidt mere end 20 minutter i dag. Hvad er det, du forventer af dagens løb? Ja, som jeg har sagt før på både podiet og andre interviews, så det er et svært cykelløb at regne ud. DM er altid svært. Der er rigtig mange store hold, og der er små hold, og det blæser rigtig, rigtig meget. Så der er både chance for, at det bliver rigtig spændende og sjovt cykelløb, og det bliver et røvsygt cykelløb. Er der nogen, du specielt holder øje med i dag? Nej, jeg synes, der er sådan, kræfterne er rimelig lige lidt fordelt på de store hold her. Og så er der selvfølgelig de mindre ryttere, som er de mindre hold med et par få stærke ryttere. Så der er rigtig mange at holde øje med, og ja, på den anden side 180 km ved vi lidt mere om, hvem der kan træde. Tak for det.